Check out this platform, motherfucker! Boom, boom, boom. Godmorgen, venner. Så er vi tilbage. Så er jeg tilbage. Det har været lidt tid siden sidst, da jeg har været online, som man siger. Men det er også lidt, fordi jeg ikke har været ude og køre så meget her i det her danske muddervejr. Der har været lukket rundt omkring på banerne, og der har ikke været sådan det vilde at komme efter. Men i dag, der har mig og Simon taget chancen om at tage til Sverige. Vi har en forudsætning om, at oppe i Saxtorp, hvor vi skal hen, der er sådan meget sandet underlag, så vi tænker, at det kan tage noget mere vand. Det er sats, der er meget vand udenfor. Jord er blød. Så om ikke andet, jeg er på vej ud til Simon, så fylder vi lige hans træner, og så der får vi mod Sverige. Så det er hængende, så ses vi derop. Og vi laver lige en lille statusopdatering, fordi at der er sket meget siden sidst, vi kørte fra Danmark. Vi har været igennem grænsekontrollen, fordi de troede, at vi havde smuglet en hest med. Men det har vi ikke, fordi vi kører med hestetræler. Så kom vi til Saxtorp. De har lukket. Så nu har vi taget chancen at køre til Helsingborg. Men i og med, at Helsingborg det er en sådan rimelig ok brobane, og vi aldrig har været her før, så, og der er heller ikke rigtig noget aktivitet i Ryttergården, som det er lige i øjeblikket, så skal vi lige ud og sparke lidt til de store sten ude på banen, så må vi se, hvordan det ser ud. Nå, jamen altså, der er en god chance for, hvis du har ved om, at det er plader, at du har vundet, ikke? Ja, det tror jeg nok. Ej, de burde være startet for en time siden. Ja, men jeg kan ikke høre en eneste crossmaskine, der kører lige i øjeblikket, så det er, tror jeg ikke, den er så god. Ej, det skal ikke gå derud. Oh! Oh, ej, den er ikke god. Den er virkelig ikke god. Er du sindssygt, den er plader? Jeg kan ikke gå længere. Ej, kom ud her, det er fucking... Det løber snart ind i dine sko. Ej. Nå, vi tog en hurtig beslutning i klubben om, at det her, det duer ikke. Det duer slet ikke. Det er kort ærlig, vi kører på Burger King. Ikke særlig godt. Ellers så kører vi ud og køber et eller andet fedt, så jeg bruger alle vores penge på et eller andet. Så. Vi ser en nyt kapitel til eventyret. Vi skal i Nilsons MC og kigge om der er nogen 110s. Let's go in. Det her, det er ikke dumt. Der er sgu ja, jeg troede det var en Honda butik. Hold da kæft, mand. Den her synes jeg er fed. Er du mærkelig eller? Skal slå mig. Nej, den er fed nok. 69.000 svenske. Svensk, den er fed, den der. Skulle man tage sådan en? Ja, så har man en til næste år. Nå, jamen, hold kæft. Det er altså et sted, der vil nå det her. Et fedt sted. Hvad sker der der? Tror du, man kan få sådan noget til en Yamaha? Det er altså bladet, hvis man kan. Så er der sgu også lige en række motorcykler herinde. Og så kan man lige gå herinde også. Der. Hold da kæft, mand. Der er alt muligt spændende. Så kører Dakar, eller hvad? Jeg fandt så lige ud af, at der er en afdeling mere herinde hos Nilsson. Og det er motocross-afdelingen. Det er jo lige os. Ej, ja. Se. Now we're talking. Der er en fucking factory bike herovre. Overvej lige det. Hvad sker der lige for det? Det må være... Det må være Nilsons privatmaskine. Gas. Now we're talking. Dirt nasty load 250. Så endte vi lige op her. I kiks, køkken. I Burger King. Man skal hive. Det er altså stadigvæk en af de eneste steder, hvor man kan få sådan en her. Man kan huske den, for det men hvor mindre, så er der sådan en ketchup-bar. Det er meget fedt. Så fandt vi lige en lokal... Ej! En duropater, der er låst på os og pæs! Vi kører ind og holde på den der vej derovre. Ej, kom nu!
Hvad står der på skiltet? Vi må bare holde her og så tage crosseren ud. Vi kan jo sagtens køre derind. Ja. Okay, det status er, at vi lige prøver at finde et sted, hvor vi kan komme ned på det her track. Det er ikke mountainbikespor. Og det er ikke? Det håber jeg da heller ikke. Det er den anden vej. Du skal køre den anden vej, William. Det er der, jeg kører så. Så vi kan jo i princippet godt køre i det her. Ja, ja. Ja, det kan du godt. Ja, jeg kommer til at vente mange gange. Hallo, det er godt. Nej, det er en udfordring. Du kan godt komme under jo. Nu er det bare blevet meget værre. Prøv hør, det er kun fordi, de er blevet enige om, at der ikke er nogen, der vil gad at køre i dag. Ja. Resten af befolkningen ved ikke, der er lukket. Nej. Godt, vi kører. Dybt det hul derinde. Ja. I min den kørte bare sydland, sådan der. Hvad ved jeg, din? Nogle gange så sidder man bare sådan der. Jeg kører bare bagerst. Let's go!
Men det er bare... Det er rigtig enduro, det der. Så er vi her igen. Det var den mest random tur, vi nogensinde har haft til Sverige, tror jeg. Der var ikke nogen, der havde regnet med, at vi skulle ind her. Kan man sige, det udviklede sig? Ja, det er udviklet sig. På en god måde. Vi spottede lige ude på motorvejen lige herude, at der var en enduro-spor. Spottede faktisk bare de der flag, der står der. Og så er det bare stop! Og det er faktisk et virkelig, virkelig specielt område, fordi det er lige ud til vejen. Og der er stort industriområde og alt muligt, men...
Det lykkedes. Vi kom igennem, og det var vådt. Det var meget vådt, men det var fanden æde med grineren. Jeg kører ikke resten næste år. Jeg går fuld ud. Ja, fuld enduro nu. Jeg kører en 302 tak. Nå. Vi siger tak for i dag. Fra endurosporet i Sverige. Unknown place. Random trip to Sweden. Så slut herfra. See you later. Alligator. Hej hej. Well.